slap af, nu bliver jeg en tand ned. Hiv, skat. Hiv. Tryk. Au. Kan du ondt? Hvad hedder din tand? En tand hedder Knud, og den bor herinde, men snart kom den ud. Au. Drej. Au. Drej. Au. Kom. Gør den af dig? Må jeg se den nu? På drej den. Yeah! Må jeg se dig, skat? Prøv at smil til mig. Jeg er her. Hvor er det sejt, skat. Her er jeg for en af nu har jeg ingen korthænder længere. Må jeg lige høre dig? Kan du sige alfabetet? Nå, ud af skyld munden, skat. Hvor var det flot. Nu gør jeg ikke mere af den her. Nu skal jeg ud. Ja.